Ja, som præst og som kristen, der er det i forhold til min tro, eller ifølge min tro, tilladt at ytre sig om hvad som helst. Altså det vil jeg egentlig mene, at den der kristne frihed, det er også friheden til at ytre sig, til at tale frit. Men der er også begrænsninger, fordi der er noget, der er lige så vigtigt som friheden, det er hensynet til andre mennesker. Så det er også for mig en del af min tro, at jeg ikke skal krænke eller Islam vil ikke bebrejde noget folk som helst til religion og noget. Islam kommer ikke til at sige til folk, du må ikke sige det her, og du må ikke snakke det her, eller du må ikke mene det her. Men hvis du mener at genere mig med min religion, for det er min religion, det er min store hellighed, det er min store ting, eller det er min bedste ting. Islam, det er, jeg skal forsvare islam, selvfølgelig med tungen og sådan en lignende, ikke også? Hvis du kommer til at sige islam, hvis du ikke ved, at du generer mig, eller du ikke mener at genere mig, så er det i orden, så jeg kan godt forstå dig, at du har misforstået islam. Men hvis du forstår islam, og du forstår alt om min religion, og du mener at genere mig med at skrive, eller med at tegne, eller med at snakke, så det betyder, at du mener mig, og du mener at genere mig. Så det er derfor, jeg har nødt til at forsvare mig. Mener du, der bør være begrænsninger eller for ytringsfriheden, eller skal det være op til en enkelt etik og moral? Som sådan, så synes jeg, at ytringsfrihed er en fantastisk ting. Jeg synes, det er fantastisk, at vi har et generelt princip, der gør, at vi både som individer, men også som politikere, eller folk, der deltager i debatten, kan få lov til at sige og skrive lige præcis det, vi vil. Og derfor synes jeg, at det overordnede princip, vi har med, at ytringsfriheden den er ukrænkelig, det er helt perfekt. Så synes jeg, at det skal være op til den enkelte at sætte nogle begrænsninger i forhold til, at selvom vi har en ytringsfrihed, kan vi sagtens respektere hinandens etnicitet, hinandens religioner eller hinandens baggrund. Så jeg synes ikke som lov, at vi skal sætte nogle begrænsninger på ytringsfriheden, men jeg synes sagtens, at vi skal have en debat om vi ikke som mennesker og som borgere i Danmark har nogle generelle regler for, hvordan vi behandler hinanden. Hvordan tror du, verden vil se ud, hvis der ikke var nogen, som måtte ytre sig negativt? Så vil vi... Det behøver jeg ikke engang spekulere i, fordi det har vi haft. Altså indtil for 200 år siden, der havde vi enevældet i Danmark. Og der havde man jo ikke ytringsfrihed. Og det samme havde man i resten af Europa og i resten af verden. Og det førte jo til, at man havde de såkaldte tyrannier, så det var diktaturstater. Så man havde en kejser eller en konge, og så bestemte han alt, og så hvis man sagde kongen imod, så blev man dræbt. Så simpelt var det. Så jeg tror ikke, vores samfund ville kunne have udviklet sig til der, hvor de er i dag, hvis man ikke havde haft de debatter, som man har haft. Synes du, at ytringsfriheden påvirker vores samfund positivt eller negativt? Nej, jeg vil næsten sige udelukkende positivt. Altså, det som er det mest fantastiske i Danmark, det er, at vi har en helt vildt god og sund offentlig debat. Og det betyder, at hvem som helst kan tage hvad som helst op. Nu har vi haft en masse sager omkring en hund, der var blevet væk, og så er der en masse, der er ude og give deres meninger til kende der. Så det er rigtig, rigtig sundt for et samfund at have de debatter, som vi har. Hvorfor det? Tager vi den for givet? Det tror jeg til tider, vi gør, ja. Jeg tror, vi glemmer, at der er folk, der lever i lande, om det er i Afrika, eller Asien, eller Mellemøsten, som ikke har ytringsfriheden, og som hver dag enten bliver dræbt eller tortureret, fordi de siger deres mening. Så jeg tror, til tider, så tager vi den til for givet, og til tider bruger vi den også forkert. Men det er bagsiden af medaljen, kan man sige. Synes du, medierne bruger eller misbruger ytringsfriheden? Som udgangspunkt, så bruger de den rigtig positivt. De bruger den til at kritisere magthaverne. Og man ser jo også, at medierne er den fjerde statsmagt. Så det er for det meste deres opgave at holde magthaverne i ørerne og politikerne i ørerne. Men til tider, faktisk rigtig tit, så synes jeg, at de misbruger den. Jeg synes, de emner, de nogle gange putter på dagsordenen, og måden, som de behandler folk på, eller medierne på, eller politikerne på, er virkelig, virkelig negativt. Så for eksempel, nogle gange kan en person blive hængt ud som morder i BT, og så kan det vise sig, at han ikke er det. Men så har han alligevel fået ødelagt hele sit liv. Og så gør man det under dække af, at man bare har brugt ytringsfriheden.